Hvad er det? Hvad er det, man? Jeg finder. Jamen, hun gider ikke. Han skal vise dig det. Er du der, Julie? Ja. Nå, for så hyggeligt med dig. Eller snak med dig. Hej. Må jeg vise dit trick? Ja. Det var så sygt, Vicky. What? Hvor er du sindssygt? Har du mere? Var det ikke sjovt? Ikke var det sjovt?